Afsky, væmmelse, foragt og had. Afsky, væmmelse, foragt og had. Anti-verden, anti-Ricky, anti-livet. Fuck verden, fuck verden. Skal vi optage? Optager vi nu? Ja, vi optager nu. Okay, jamen det. Så hold lige den her et øjeblik. Okay. Hilsner. Jeg hedder Ricky, og jeg er en profet, men du må godt tegne mig alligevel. Jeg kommer fra helvede. Imidlertid er en profet jo altid ringeagtet i sit fædrene land, hvorfor helvedes pøbel har sendt mig til helvedes helvede. Altså det, som helvedes borgere betragter som helvede, nemlig jorden, menneskenes verden. Her er jeg så, og nu vil jeg fortælle dig en historie. Den hedder Gert bliver Garf, og den lyder sådan her. Gert ville så gerne være Garf, men han vidste ikke, hvad han skulle gøre for at blive det. Derfor tog han ind til den store by for at se sig omkring. Den store by var meget stor. Det var derfor, den hed den store by. Her kunne man se næsten alle typer af mennesker. Der gik for eksempel en skinhead, så stor som et liderligt næsehorn på metamfetamin. Han var lidt uhyggelig, synes Gert, så han skyndte sig at gå videre. Efter at have vandret på må og få et stykke tid, begyndte Gert at blive træt i benene, så han satte sig på et torv. Det var et gammelt torv. Meget gammelt. Faktisk var det så gammelt, at der engang i 1500-tallet var blevet afholdt ridderturneringer på det. Men det vidste Gert ikke noget om. Han var også ligeglad. For hans mission havde intet med historie at skaffe, selvom man måske godt med lidt ond vilje kunne sige, at Garf var en altmodig stil fra 80'erne. I det samme kom den største supergoth i hele goth-miljøet gående forbi det gamle torv. Egentlig var han døbt Godfred, men nu kaldte han sig Garth Ufred. Det var rigtig sejt, synes alle dem, hvis mening betød noget. Garth Ufred havde smurt sin hud med en speciel Garth-creme, som gjorde, at hans hud røg lidt, når den blev udsat for sollys, ligesom vampyrer. Ivrigt løb Gert over til ham og gav sig til at hoppe op og ned, mens han stillede alle mulige spørgsmål om, hvordan man blev Garth. Garth Ufred så nedladende på ham og sagde tonløst: "Vi skal alligevel alle sammen dø." Derved citerede han faktisk en Olsen sang, som hedder Misantropen, men det var Garth Ufred slet ikke klar over, for han hørte kun Garths musik. Snart efter blev Gert træt af at hoppe rundt om Garth Ufred, så han spurgte ham, om ikke der var et sted, han kunne gå hen for at lære at blive Garth. Garth Ufred fandt en Dracula-pastil i sin lomme. Det var det eneste, han spiste, så Garth var han nemlig. Han havde ellers forsøgt at drikke blod, men brød sig ikke rigtig om smagen, hvilket han for sit ry og rygtes skyld aldrig havde fortalt til nogen. Han spyttede sort. Ja, selv hans spyt var Garth, og foreslog Gert at gå af helvede til. Tak, sagde Gert. Efter kort tid fandt han helvede. Det var en lille mørk café, der havde taget sit navn efter Euronymous' berygtede pladebutik i Oslo. I det han kom ind, blev han straks nedstirret, for selvom Gert havde sort tøj på, var det ikke spor Garth. Med røde ører bestilte han sort kaffe og satte sig i et hjørne for at reflektere over sine indtryk. Åbenbart var hans tøj helt forkert. Det synes Gert var lidt underligt. I Gothens søgen efter at være nonkonform havde denne tilsyneladende uforvarende skabt en uniform. Hvad nu? Gert ville jo så gerne være Garth. Efter 3 kopper kaffe mere var han tilpas manisk til at gå over og spørge en rigtig smuk gothpige om, hvor hun købte sit rigtige goth-tøj henne. Hun lavede det selv, svarede hun, hvilket jo ikke hjalp Gert særlig meget.
Han kunne nemlig ikke sy, og hvis han havde kunnet, ville han ikke have anet, hvad han skulle sy for at gøre det Garth. Han bestilte en kop kaffe mere, sort som hans humør. Om ikke andet var det der ved at blive temmelig Garth. Han forstod ikke, hvorfor alle folk var så afvisende, hvilket selvfølgelig også kan virke underligt. Men tit og ofte er de små alternative samfund jo faktisk meget mere lukket end det store samfund, de har vendt ryggen. Efter kaffen skulle Gert skide. Meget. Ikke desto mindre skete det nu, at to piger rejste sig for at gå. De havde begge to poser i hænderne, hvorpå der stod Garth uniformbutik nummer 666. Forsigtigt, for ikke at komme til at skide i bukserne, vræltede Gert efter pigerne. Pigerne blev bange, hvilket man ikke kan bebrejde dem. Du ville sikkert også blive bange, hvis du blev forfulgt af en dreng, som var lige ved at skide i bukserne og forlangte at læse din indkøbspose. Således altså situationen. Pigerne løb med deres poser, og Gert løb bagefter med sammenklemte baller og et forpint udtryk i ansigtet. Tilfældet er imidlertid en forunderlig fælde, for i samme øjeblik løb de nemlig forbi Garth uniformbutik nummer 666. Vantro som en pilgrim, der efter utallige strabasser endelig havde nået sin helligdom, stoppede Gert op. Hurtigt gik han ind i butikken og råbte, om han ikke nok måtte låne toilettet. Det måtte han godt. Så med øjne fulde af taknemmelige tårer humpede Gert ud på toilettet for at skide. Her forlader vi vores helt et øjeblik, for det er nemlig rarest at skide alene. Da Gert var færdig, rettede han på historiens forfatter, i det han gjorde opmærksom på, at en pilgrim, som har nået sin helligdom, ikke er vantro, men tro. Undskyld, sagde forfatteren. Vi skal alligevel alle sammen dø, svarede Gert, som et eko af et eko, i det han jo citerede Garth Ufred, der som nævnt citerede Olsen. Derefter købte han en masse rigtig Garth tøj, og så tog han hjem. Hjemme var hans mor vred. Gert var nemlig ikke særlig gammel, og så var han bare stukket af til den store by uden at sige noget. Da hun så, at han også havde købt tøj, blev hun endnu mere rasende. Hun gav Gert en ordentlig endefuld og smed ham på hovedet i seng. Der lå Gert så, i sort latex Garth pyjamas med rød røv. Det var lidt rart. Han lukkede øjnene og forestillede sig, at det var en af de smukke Garth-piger fra helvede, som havde givet ham smæk. Og så faldt han i søvn. Sov Garth.